I det her forsøg skal mængden af jern i stålet bestemmes. Det gør man ved at lave en redox-titrering, og til det skal man selvfølgelig bruge standardudstyret for at lave titreringer. Ideen i forsøget er, at stålet opløses i syre. På den måde bliver jernet lavet om til jern-2-ioner, og jern-2-ionerne kan efterfølges oxideres med kaliumpermanganat. Kaliumpermanganat fungerer altså som oxidationsmiddel i forsøget, og er det stof, der titreres med. Men kaliumpermanganat fungerer også som indikator på grund af den kraftige violette farve, som det har. Det er derfor ikke nødvendigt at tilsætte yderligere indikator for at se, hvornår man når ekvivalenspunktet. Kaliumpermanganat har dog den ulempe, at når det står i lyse omgivelser, dekomponerer det lige så stille, og man kan derfor ikke regne med, at den formelle koncentration, der står på ydersiden af flasken, kan bruges, og derfor skal den aktuelle koncentration bestemmes først. Den aktuelle stofmængde koncentration af permanganationer i kaliumpermanganaten kan bestemmes ved at lave en anden redox-titrering, som gøres først. Her kan man bruge det nogenlunde samme setup, så man stadig bruger kaliumpermanganat som oxidationsmiddel, men man afmåler her nu en mængde af natriumoxalat, som man kan lave en oxidation på. Natriumoxalaten afvejes, så man får omkring 0,1 gram af den, og det noteres præcis, hvor meget man har taget. Den afvejede mængde af natriumoxalat opløses så i varmt vand og en lille smule svovlsyre. Man skyller vejebåden for at sikre sig, at man får alt stoffet med. Det er ikke super vigtigt, hvor meget væske man her opløser natriumoxalaten i, da det væsentligt blot er stofmængden af natriumoxalat, man har tilsat, og det har man jo allerede vejet. Herefter stiller man en opstilling op til titrering, hvor i der skal være en burette, og buretten fyldes med kaliumpermanganat. Når man fylder buretten med kaliumpermanganat, er det vigtigt, at man i første omgang fylder kaliumpermanganat i til langt over nulpunktet. Det skyldes, at man også skal have kaliumpermanganat ned i rummet, der er under håndtaget, og det kan kun fyldes ved at udtage en lille smule af permanganaten. Når det er klaret, kan man nulstille buretten, og så er man klar til at titrere. Kolben med opløst natriumoxalat sættes nu på magnetomrøret, og der tændes for magneten. Derefter åbner man for buretten, sådan så der nogenlunde falder en dråbe af permanganaten ned i blandingen hvert sekund. Det gøres i det her tempo for at sikre sig, at man kan nå at slukke for buretten, så snart at man kommer til ekvivalenspunktet og man ser et permanent farveskifte. Reaktionen, der foregår her, er selvfølgelig en redoxreaktion. Og det, der sker her, er, at permanganatjonerne oxiderer oxalatjonerne og får derved dannet carbondioxid og mangan-2-ioner. Af alle de fire stoffer er det kun permanganaten, som har en farve, nemlig violet, som tydeligt ses op i buretten. Det betyder, at man kan se, at man når ekvivalenspunktet så snart, at den violette farve fra permanganaten altså ikke forsvinder længere, når den tilsættes. Man skal derfor være opmærksom på, at bare et lille bitte farveskifte nede i glasset vil være ekvivalenspunktet. Så snart farveskiftet er vedblivende, skal man stoppe for titreringen. Det er meget værd at bemærke, at når man er tæt på ekvivalenspunktet, kan det godt tage lidt tid for farven at forsvinde helt, og det er altid bedre at være på den sikre side. Så stop hellere inden et par gange og tjek, at farven forsvinder helt, end at overtitrere. Overtitreringen vil give en fejlkilde. Det er også væsentligt her, at vi har tilsat varmt vand, da vi opløser vores natriumoxalat. Hvis ikke man gør det, kan omslaget her godt tage lidt tid, og det vil derfor være en større tvivlsfaktor i, hvornår man faktisk er nået til ekvivalenspunktet. Hvis ens blanding bliver kold, kan man også genopvarme den. Og når ekvivalenspunktet er nået, og man har stoppet for sin burette, kan man gå længere op på buretten og aflæse, hvor meget der er blevet tilsat af titratoren. Ud fra den information og den mængde, vi vidste, vi havde af natriumoxalaten, kan man nu bestemme den aktuelle koncentration af permanganatjonerne i kaliumpermanganat. Og nu til den anden del af forsøget, hvor vi nogenlunde skal gentage, hvad vi har gjort, men selvfølgelig nu med stålul i stedet for. Så vi starter, ligesom vi gjorde før, med at afveje en mængde af stålul, og det er igen omkring 0,1 gram, der skal afvejes. Igen er det ikke vigtigt, at det er præcis 0,1 gram, men det er vigtigt at notere præcis, hvad der står på vægten. Jernet, som er i stålulet, skal dog opløses, før vi kan begynde at lave redox-titreringen. Og det gør vi altså ved at tilsætte det til svovlsyre og varme det op. Svovlsyren opløser jernet, fordi jern står til venstre for dihydrogen i spændingsrækken. Det vil altså sige, at jern er et ikke-ædelt metal, der generelt opløses af syre. Varmen, som vi bruger her, gør bare, at reaktionen foregår hurtigere, og man kunne alternativt også have valgt at tilsætte en mere koncentreret svovlsyre, som også vil forøge reaktionstiden. Reaktionen, der foregår, er den, at det faste jern opløses og bliver til jern-2-ioner, mens hydronerne fra den syre, man bruger, bliver omdannet til dihydrogen, som er på gas.
Det kan man også se ved, at der bobles der omkring, hvor jernet ligger, og de bobler, der findes i blandingen, gør opløsningen uklar. Det kan ses, at der ikke er mere fast jern i kolben, ved at der ikke længere bobles, og det meste af det faste stoffer blev opløst. Der kan dog godt være rester af andre stoffer tilbage i opløsningen, når man er færdig. Det kan blandt andet ses her, hvor der er små sorte partikler, som sandsynligvis er en lille smule kul, der tilsættes for at gøre stålet mindre tilbøjeligt til at ruste. Kullet kan ikke opløse syre og vil derfor kunne ses, men det har ikke nogen indflydelse på redoxtitreringen, vi laver. Opløsning af jern er nu klar til at blive titreret, og det gøres på samme måde som før, hvor man bruger kaliumpermanganat som oxidationsmiddel, som altså vil være oppe i pyretten. Pyretten er i øvrigt blevet nulstillet igen, sådan så den er klar på ny. Når man denne gang laver en redoxtitrering, er reaktionen, der sker her, at jern 2 ioner bliver oxideret af permanganatjonerne til jern 3, som igen bliver til mangan 2 plus ioner. I dette tilfælde er der jo flere farvede ioner, som også kan ses, hvis man kigger nøje på opløsningsfarve i forløbet. Jern 2 ioner er som udgangspunkt en lille smule blågrøn, men ikke særlig kraftig farvet, og det er meget svært at se i videoen her, at de overhovedet har en farve. Men jern 3 ioner er til gengæld gule og rimelig tydelige at se, så jo længere man kommer i titreringen, bliver der dannet mere og mere jern 3, og opløsningen bliver mere og mere gul. Endelig kan man se, at når alt jern 2 er omdannet til jern 3, vil man være nået ekvivalenspunktet, og den lilla farve vil igen vedblive. Ligesom før er det selvfølgelig ikke lige så kraftig en farve, der ses som den, man titrerer med, og man kan her måske sige, at den er blevet en lille smule rød, hvilket svarer til en fin blanding mellem den violette farve fra permanganaten og den gule farve fra jern 3 ionerne. Her har jeg inkluderet nogle billeder af titrering undervejs, hvor det er lidt tydeligere at se farveskiftet, der sker i kolben. Man kan altså se fra starten af, at man har jern 2 ioner udelukkende, som er den meget lette, blågrønne farve, måske nærmest gennemsigtige, mens altså, der bliver mere og mere gul, sådan som titreringen forløber, og jern 2 bliver omdannet til jern 3. Igen kan man se, at når man når ekvivalenspunktet, introduceres den violette farve fra permanganaten, og det er her, man selvfølgelig skal stoppe. Og med al den information har man bare at aflæse til sidst, hvor meget kaliumpermanganat man har tilsat i den sidste titrering, og ud fra dette kan man altså bestemme jernindholdet, der har været i stålul. Når det er gjort, skal det selvfølgelig sammenlignes med producenten, så man må slå op på producentens hjemmeside for at finde ud af, hvor meget jern der er i stålulet, og man kan forhåbentlig komme frem til en nogenlunde matchende masseprocent. Det var, hvad der var at sige om de her forsøg. Hvis man vil se lidt mere om teorien, der er brugt i forsøget, så kan man tjekke de her to videoer ud, og man kan selvfølgelig også altid tjekke resten af YouTube'en ud og hjemmesiden.